Hej Kia, du som lytter. Det er Sanne Otilia. Det er mandag den 22. august. Klokken den er lidt over 7:30 om aftenen. Jeg ved ikke, om du har lagt mærke til det, men uge 33 var en rigtig, rigtig, rigtig hård uge. Det var rigtig tungt at være til. Vi slap gammel vrede og kederlighed og modstand og ulykkelighed og på alle planer. Og i går søndag, så kom der ny energi til. Yay, solen bragede igennem. Der kom højt til loftet igen. Ligesom et ordentligt højtryk har sluppet over vores hoveder. Kender du til det der med, at tit så føler du mere, at det er livet, der styrer dig, end at du har styring over livet. Du følger bare med, så bomber du ind i ham der, så bomber du ind i hende der, så oplever du ditten, så oplever du datten. Ved du, hvorfor det sker, siger du? Fordi du og jeg glemmer at sætte mål. Du og jeg glemmer at stille os ved rorpinden og sige, jeg vil den vej. Tænker du ikke samtidig også den der med, hvad fanden laver jeg her, og hvorfor bomber jeg ind i det og det? Det er fordi, når du og jeg ikke stiller krav til universet den vej, og siger, jeg vil have sådan og sådan og sådan, så får vi bare serveret hele muligheden. Forstår du? Jeg har sådan en medlemsgruppe inde på Facebook, der hedder Klub Personlig Flow, hvor folk giver 200 kroner om måneden for at få direkte konkrete kanaliseringer, hvor jeg fortæller, hvad I skal gøre, hvad der sker. Jeg giver jer jordforbindelsesøvelser. Jeg lærer jer, hvordan det bliver nemmere at være også følsom prothoveder i den her tid. Jeg har selv tit i hvert fald bemærket, hvorfor møder jeg nu det der? Hvorfor møder jeg nu det der? Og jeg har sat det krav, at jeg vil gerne behandle mennesker i alderen 23 til 65. Og det skal være engle mennesker og stjerne mennesker. Og så tænker jeg indimellem, fuck, hvorfor møder jeg nu dem og dem? Fordi at når du og jeg glemmer at sætte krav, tiltrækker vi sådan en bred skare af mennesker, i stedet for at snævre det mere ind. Ja, du så rigtigt, jeg har et lille bitte ar på armen. Du og jeg skal stille krav. Stiller vi ikke krav, så er det, at vores tømmerflod eller lystbådsskib bare lader sig flyde med. Du skal stille dig op ved roret, tage styring og sige, jeg vil den vej, jeg vil have den og den vindhastighed, eller jeg vil have de og de sejl, så det bliver nemmere, eller jeg vil det hele taget bare have en motor på min båd, så det bliver nemmere. Hvorfor gør livet så besværligt, når du kan gøre det så enkelt som muligt? Jeg gentager. Hvorfor gør livet så besværligt, som vi gør, du og jeg, hver dag? Når vi reelt set selv kunne tage roret og sige, jeg vil den vej. Så mit gode råd til dig i dag, og det næste stykke tid, Kirsten, det er, at du sætter dig nogle mål lige nu og her. Jeg har sat mig nogle mål, men jeg har også glemt at sige til mig selv, hvordan jeg kommer. Altså, jeg skal også gøre mit for at nå mine mål. Kan du huske, for ikke så længe siden, så sad jeg og jublede på min video, hvor jeg sagde, yay, min mål er nået. Men jeg kunne ikke have nået min mål at løbe tre gange om ugen. Faktisk var mit mål to, men nu kan jeg sgu løbe tre gange om ugen. Jeg kunne kun nå det mål, fordi jeg også valgte at træne mit bækken og min lænd, fordi jeg engang har siddet i kørestol. Så hvis du skal nå dit mål om at tage dig 40 kilo, så sker det ikke af sig selv. Det sker, når du gør en indsats. Så hvis du sætter dig det mål, jeg vil gerne have flere mennesker i mit liv, så må du også gøre en aktiv indsats for, at der kommer flere mennesker i dit liv. Du kan ikke bare sætte dig her og trille tommelfinger og have tillid til, at det sker af sig selv. Hvis du vil have flere mennesker ind i dit liv, må du skrive ned, jeg vil have flere mennesker ind i mit liv. Hvordan opnår jeg dette? Det gør jeg ved at blive mere aktiv, får jeg flere venner til inde på Facebook og så videre og deltager i strikkeklubber og sådan noget. Så et er, at du sætter dig mål. En anden er, at du finder ud af, hvordan du kan nå din mål. Hvis du gerne vil tjene flere penge i dit liv, så er du nødt til at løfte dit indre termometer, det vil sige beskæftige dig eller have flere mennesker i dit liv, som tjener penge, så du kan få råd og fif for dem. Det er svært at holde op med at drikke alkohol, hvis alle de mennesker, du har i dit liv, er alkoholikere. Forstår du? Hvis du skal blive en mere glad og positiv person, er du nødt til at vælge mennesker fra, der er nogle pessimister, fordi det vil hele tiden trække dig ned. Så mål sætter dig i en position, hvor du tager styringen over dit liv og vælger, jeg vil den vej. Hvis du ikke sætter mål, så kører du den vej i livet, du kører den vej, du kører den vej. Ved du hvad, du kører også samtidig tilbage. Nej, tag styringen over dit liv. Sæt dig. Stil dig foran roret og vælg selv,
om du vil have en robåd med åre, eller om du vil sætte sejl, som du hele tiden skal op og rette til, fordi vinden skifter, eller om du bare vil have en motor, en stor, fed, lækker motor med autopilot. Du må ikke sætte din partner ved det ror. Han skal selv have, han eller hun skal selv have deres eget skib. Dine børn skal også have deres eget skib. Det er din pligt at lære børnene at manøvre deres skib. Men de skal ikke op og manøvre dit skib. Dit skib er dit skib, og de har hver især deres. Dit liv er dit ansvar. Og de mål, du satte dig, før du fik børn eller partner, dem skal du holde ved. Når du har sat dine mål, vil du blive testet på dem. Det vil sige, når du står heroppe på det her ror, op på skibet med rorpinden og siger, jeg skal den vej, så kommer der naboen og siger, hjælp mig lige, jeg skal lige, hjælp mig lige med noget. Tampen brænder sgu til at sige, jeg er ude skide, kom lige og tør mig. Undskyld. Men andre vil hive dig væk fra den her rorpind, som er din. Og der skal du bare holde fast i roret og sige, jeg har ikke tid. Jeg er ved at nå min, jeg skal nå mit mål. Og du skal love mig, at når du nu er deroppe, du har sat din mål, du har også udspecificeret og gjort specifikt, hvordan vil jeg nå min mål, så holder du ved roret, og så siger du, vil det gavne mig, at jeg hjælper naboen med at tørre ham i rumpen? Nej, det gavner ikke mine mål. Og så holder du fast ved det, og så siger du, nej, tør selv din egen rumpet, jeg har noget, jeg skal nå. Forstår du? Jeg kom til Silkeborg her for 8 uger siden, og satte mig nogle mål, og jeg nåede dem. Jeg havde 4 uger til at nå mit mål, der gik 3 dage. Nej, 2 uger, så havde jeg nået målet, og jeg var sådan her, yes. Så kom der en fyr ind i mit liv. En møg, modbydelig, strid fyr. Og da der var gået en måned, så tænkte jeg, nu er målet faldet fra hinanden. Og ved I hvad? Det var min skyld, for jeg lod ham vriste mig væk fra mit rorpind. Jeg lod ham fjerne mig fra mit fokus, jeg havde sat mig. Så ikke nok med, at vi skal sætte mål. Du skal udspecificere, hvordan når jeg målene. Og så skal du hele tiden spørge, kan Sanne hjælpe mig med at nå min mål? Kan min partner hjælpe mig med at nå min mål? Kan han eller hun eller den situation hjælpe mig med at gavne min mål? Ja, så ved du godt, hvad du skal gøre. Så må de gerne være i dit liv, så at sige. Hvis ikke, ud med dem. Ja, det er hårdt sagt. Men hvis du gerne vil have et godt liv, er du nødt til at omgive dig med mennesker, som gavner dit liv og kan opløfte dig. Det hjælper ikke noget, at du gerne vil holde op med at være alkoholiker, hvis du kun og bliver ved med, ja, hvis du bliver ved med at være i alkoholikermiljøet. Det er svært at tabe dig, hvis alle i dit liv er overspisere, fordi du kommer også til at overspise deres nærvær. Da jeg gerne vil holde op med at være en pessimistisk brokkehoved, en naggy bitchy kvinde, var jeg nødt til og vælge de mennesker fra, som trak mig ned. Så nogle gange er jeg også nødt til at sige, jeg kan godt lide dig, og jeg vil gerne være sammen med dig, men jeg har engang været verdens største brokkerøv, fordi du også brokker dig, falder jeg tilbage i det mønster, så jeg er nødt til at vælge dig fra som ven. Og ja, det går måske ondt på dig at gøre og sige i det øjeblik, ja, yeah, solen kommer. Men det er vigtigt for din udvikling, at du sætter dig selv først. Når du sætter dig selv først, kommer det dine børn til gode. Men glem nu ikke, du har dit skib med din rorpind, og børnene har deres, og din partner har deres. Du har ikke fået børn, for du skal lade dine børn begrænse dig. Nul. Du har fået børn og får børn, for du skal være et forgangsbillede for dem og vise dem, hvor fantastisk du er til at manøvre dit eget skib. Yay! Livet er lige så fantastisk, som vi gør det til. Livet stinker, hvis det er det, vi bilder os ind, at det gør. Det var dagens lille pep talk. Yay! Livet er fantastisk. Glem det ikke. Og jeg har jo de der medlemsgrupper, hvor jeg deler konkrete råd ud. Og jeg har også kurser, hvor du kan komme og lære at hjælpe dig selv. Og smide vreden ud, og smide sorgen ud, og smide bestemte programmeringer ud. En gang for altid. Genvej er til for at blive taget. Livet skal leves, mens vi kan. Det er nu og her, livet finder sted. Ikke morgen. Alt hvad der skete i fortiden, hører fortiden til. Alt hvad der sker i nuet. Ja, eller alt, vi kan også sige, alt hvad der sker i morgen, har du skabt her i nuet. Har du brokket dig i dag, så får du noget brok dig over i morgen. Hvis du er ked af det, og tror at livet stinker, så stinker det også i morgen. Det er slet ikke så svært.
Min skærm blev sort. Der er gået 10 minutter. Jeg er nødt til at løbe, ellers så cutter YouTube mig af. Farvel!